Radikale Venstre, eller hvad? Margrethe Vestager. Som formand. For partiet. Prøv lige at tjekke det her ud. Vi stod der også på uddelingen. Som om han ikke gør. Jeg tænker, at der er noget bag det. Jeg tænker kovending. Hvad er det for noget at skrive, egentlig? Hvad er det for noget at skrive? Men på en måde siger det også lige ud, sådan, så folk direkte kan forstå det. Så får det i sit hoved, ligesom os to. Det er måske Men derfor. jeg tænker, hvorfor sige det? Hellere sige det, end lave zigzag, at det ikke skal... Vi stoler bare ikke på den. Ja. Vi stod der også på uddelingen. Jamen, det er ikke noget specielt. Altså, de hører til... Jeg ved ikke, hvilken blok de hører til, men... De ligger i midten. Sådan dommeragtigt. Ja. Men en lille bitte smule mere ud til rød, synes jeg, eller... Vi lytter også til økonomer. Jeg Jamen, tror det er også nu. på lærerne. Jeg tror, deres politik den lyder fornuftig. Radikale Venstre, de er ude efter en plan lige nu. Ja, zigzag deromkring. De har en plan lige nu, og Margrethe, det er først nu, vi begyndte at høre meget fra hende. Faktisk, jeg vidste ikke, hvem det var. Ja. Se, her ser du en leder. En ny leder. Hun har en mission. De har brugt Photoshop til hendes ansigt, men kan du ikke se det, mand? Alt det der rynker, de er væk. Kærlighed betyder mere end stive regler. Danmark er en nation, som er bygget på, at folk de kommer. Hun var blevet lidt photoshoppet for Ja, det kunne man godt se. Lidt for meget. Så jeg har gjort hende lidt mere ung. Lidt for meget ung. Ja, de gav hende babyhud på eller sådan noget. Ja, babyolie eller sådan noget. Det er ikke sjovt at være fuldt photoshoppet, jo, når man skal ud på et billede, så man ser plastik ud i en virkelighed. Man kan se det jo. Skal man lyve med alt? Skal man lyve med politik? Skal man lyve med udseende? Man skal ikke lyve med det hele, jo. Det er det. Altså videoen, den var fed nok. Det var ikke high quality, men... Det sidste. Har du hørt om Radikale Venstre? At det aldrig bliver til noget? Aldrig får støtte nok? Mener du det? Det fandt mig nogle dårlige ting, du har hørt om den. Tag til Nørrebro. Jeg giver dig et kald om 5 minutter. Hej. Radikale Venstre. Det er jo et meget sjovt parti på mange måder, fordi på masser af politikområder, hvis man sådan sammenligner med den røde blok, så ligger der synspunkter derovre. Men på andre områder, for eksempel hvis vi snakker om økonomi, så ligger det ofte over på den anden side. Så derfor er det sådan et midterparti. Det er et parti, der tænker, altså du skal forestille dig, hvis du har sådan 2 blokke, så har de radikale nogle gange kunne afgøre, hvem af de 2 blokke, der faktisk skulle bestemme i dansk politik. Nå, ja. Og det har de gjort igennem mange år tidligere. I høj grad. Så det er ikke nogen, der fyrer den af? Nu skal vi møde dem sådan snart her. Ja, Margrethe Vestager. Ja. Hvad kan vi spørge Radikale Venstre om? Altså hun har for eksempel ønsket den der 24-års-regel ændret, og Socialdemokraterne er ikke helt med på den samme linje der, så det kunne man spørge hende om. Okay. Ja. Skal vi lige gå over og finde hende, eller hvad? Goddag. Willum. Margrethe Vestager, goddag. Hej. Hej, Hej. Margrethe. Hej. Hvordan var den virkede? Sådan her. Det var lidt nyt for os at se en folder, der stod, vi stoler på udlændingen lige pludselig, du ved. De andre partier har ikke skrevet, at vi stoler på udlændingen. Der står også stort og sådan noget der. Ja, men jeg vil også gerne have, at når I læser det, eller andre læser, så stusser man over og tænker, hvorfor skriver de det? Jeg ved ikke lige rigtigt med det, om udlændingen stoler på politikere. Det gør det nok ikke. Det gør det ikke. 100% ikke. Der er så ekstremt meget mistillid. Som om, at mennesker med en udenlandsk baggrund ikke vil Danmark det godt. Og der har vi bare den modsatte holdning. Ja. Vi havde også et spørgsmål, vi gerne ville stille dig. Ja, det var noget med, at hvordan I gerne vil... lave udlændingspolitik med... Sammen med Socialdemokraterne. Vi er enige så langt, at folk, som kommer her og søger asyl, skal have en bedre behandling, end de får i dag. Det er helt urimeligt, at folk de sidder i årevis i Sandholm eller Avnstrup eller nogle af de andre centre. Eller i kirke. Eller i kirken, for de bliver sindssyge af det. Så langt er vi enige. Men når det så kommer til rettigheden til at bo i Danmark, hvis man har en udenlandsk ægtefælle, der er vi ikke enige. Hvis du kan forsørge hende, og I elsker hinanden, så skal man kunne bo i sit eget land. Når vi sidder og ser tv-debatten og sådan noget der, ikke, tænker vi, de er helt væk. Skal man bare diskutere sig frem til svaret? Det underlige er, at det vi er enige om, diskuterer vi meget lidt. Og det vi så er uenige om, og selvom det så nogle gange er nogle små ting, det diskuterer vi. For eksempel bliver der ikke diskuteret uddannelse ret meget, fordi vi er enige om, at alle skal have en uddannelse, så det bliver aldrig sådan virkelig intenst og tæt og forsøge på at finde nye ting. Vi har sådan en vennebog med,
som vi gerne vil have, at du skal udfylde, var fra hjertet. Skal man det? Ja. Min drøm er, at Det er sådan politisk set. ny regering. Vi tog et emne lige pludselig op med. Ja, som er et vigtigt emne. Det er et meget vigtigt emne. Ligesom mælk og kakao og sådan noget. Hvorfor det er dyrt i skolen, i folkeskolen. Folk de betaler over en plovmand 500 kroner om måneden. Men hvis der var fri mad og fri drik i kantinerne i skolen, så vil der være flere elever og bedre elever. Og mad burde være fri i kantinerne, så der er flere elever. Det skal man sætte Tror du det? Ja, 100%. Er det mindst billigere kakao og sådan noget der, i stedet for så dyr? Jamen for SU. Min SU, den ryger på en dag. Det fattigste, at det er dem på SU. Nej, helt ærligt. Du ved selv, at de fattigste, det er dem, der er på SU i landet. Du synes ikke, SU var for lavt? Nå, det synes ikke. Ja, for det er ikke hende, der får SU jo. Det er ikke hende, der får SU, så Nej, selvfølgelig synes hun ikke, SU er for lavt jo. Men SU, den er rigtig let. Hun kan ikke mærke det. De siger, at SU er nogle af de fattigste borgere i landet. Jeg fortalte hende, min SU ryger på en dag. Ja. Hvad skal jeg overleve med? Det er de fattigste. 2.400 kroner om måneden, Jo, man skal men betale hus. heldigvis så holder det jo op. Hvis man gør sin uddannelse færdig, får et job, så... Ja, okay. Ja, så kan man ikke finde et job lige pludselig og alt muligt. Alting kan gå galt jo. Og fordi adressen, man har, den er lidt unormal. Jeg er god til, hvad skal det være for en kategori? God til. Bare slash den også. Okay. Der er masser af gamle billeder. Ja. Prøv lige at lægge mærke til, hvor få kvinder der er. De der mænd, ikke? De ser enormt bekymrede ud. Jeg ved godt hvorfor. Hvorfor? Fordi de gik ikke ind for kvindeloven, eller hvad det var. Er det ikke sådan? Næsten. Det var dem, der gav kvinder valgret. Var det dem? Ja. Kan du genkende den? Jeg kan genkende hver en af dem. Og jeg forstår godt, de ser enormt bekymrede ud. Og de havde jo ret. Verden er gået af lave, siden kvinder fik valgret. Men der er jo nogen, der siger, at de ikke kan køre bil. Så jeg ved ikke. Eller knaller, det vil være også. Det er massemord. Hvis en pige på knaller, men det er også overdrevet. Det. Cykel, det er nok. Ja. Min mor, hun kører hurtigere end min far. Det må jeg indrømme, og det siger jeg til alle, det ved jeg. Min mor, hun kører hurtigere end min far. Hun trykker, forstår du? Jeg havde som sagt en poesibog, ikke for 35 år siden, der sådan. Og der skrev man, så når man havde skrevet alt det her, så skulle man skrive sådan nogle små digte. For eksempel rosa er røde. Violer er blå. Jordbær er søde. Og I er lige så. Ærle, perle, pif, paf, puff. Hun fyldte vores bog op, og hun skrev bare derudad. Ja, hun var flink. Hun er meget afslappende. Ja, hun var meget nede på jorden. Meget chill out på sofaen. Ser Simpsons og sådan noget. Kunne du finde på at stemme på den? Det kan jeg godt finde på. Det er en af dem, jeg kan finde på, ja. Fordi, hvem skal jeg stemme på? Nej, hvem skal jeg stemme på, ja. Det er derfor. Jeg ved ikke, hvor mange stjerner, men hun er god i forhold til andre politikere. 3 stjerner. Jeg tænkte på en 3,5 eller 4. Den er for høj, men slap nu af. Hvad skal jeg sige? 3 og 15? 3 kvart? Halv og kvart, og jeg ved ikke hvad. Lad os bare give den 4, sig. Jeg presser dig. Nej. 3. Hvorfor skal jeg sige ja til 3? Jeg er også uenig. Ja, hun kan godt få en 3,5. Giv en 3, så er vi kørende. Vi afslutter ikke det her, for det bliver 3,5. 4. Wallah, det er godt. En halv? Bare 3. Wallah, 3,5. Det giver et skub fremad, så er man på vej det rigtige sted. 4. 4. Helt sikkert. Den får 4. 4 stars. 4.